Det er livmor, hans kraft her. Så skal vi til at have gang i kunden der gang. Ja. Den skal bare køres hele vejen rundt. Den kunden der, det kan jeg sige dig. Det er grundigt rent, det her. Ordentligt ord. Ordentligt ord. Det skøder, det her. Det er mega sjovt. Det skøder, det skal køres helt ind. Skal du ikke grine, Peter? Det er det skøde, Peter. Det er bare ondt. Ellers så går det galt. Vi kan jo ikke have, at vi lige pludselig har et uheld, vel? Nej, vel? Så det er dit uheld. Det er det vælter lige pludselig. Så kan der skub ud over det hele. Ja, skub til dk.dk. Så nu skal vi nok have gang i kutten dækker, og så lige have lige bådsmaderen derinde. Det kan jeg satse sige dig. Det bliver godt, det her, Peter. Det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig spændende. Det er rigtig godt. Kæft, det er spændende. Ja, det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Nu skal vi ind på Google, her skal vi lige få noget sjovt. Kuttendækkeren. Kuttendækkeren.dk. Peter, anvist det, det kan snakke om. Jeg ved det ikke. Bådmarketing. Prøv lige komme med nu. Det er hvad vi snakker om. Ja, bådmarketing. Det er fandme en ordentlig kutten. Det er bådmarketing. Det er en ordentlig. Det er Beneteau. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Faxe Ladeplads. Faxe Ladeplads. Sejlklub. Sejlklub. Så troede jeg nok, det var noget andet, I snakkede om, var? Ja. Klamme perse svin, var? Klamme perse svin, Systemet godt nok. Det var ikke godt. Så siger vi, cut, Peter. Farvel.